Ja, det er den her. Ja. Men det er faktisk en meget god samtale. Så Det er 90-10. går man lige over det. Ja. Så hører man ud over de der. Men det er det, jeg synes, når nu jeg kigger på Jens, så ser jeg Peder så meget. Hvorimod jeg måske ikke Jens Christian ser lige så meget Jens, som jeg gør. Okay. Han er lidt mere, meget mere blanding af hans mor og far, end Peder for eksempel er. Og ham her. Ja. Nu. Ja, det er rigtigt nok. Peder han ligner der meget mere. Ja. Altså nu er ikke for at sige, I er lidt mere, Jamen, det er rigtigt nok. I er lidt mere nørder end, Nej, Sådan smånørd. oplever jeg det også. ja. Skål, Kalle. Skål. Og det er heller ikke, Nu er jeg lige ved at lukke værtshuset. nå, du bare giver os nøglen. Ja. Om 10 minutter. Jens, det ville du også skulle også have sagt for 20 år siden. Bare giv os nøglerne. Ja, det er fuldstændig rigtigt. Lars Storløs.